Nå Chris, vi er i gang med et video review af Mario Kart, så kom med det. Var det det? Nu Chris. Du mangler at give det et tal. Ja. Hvor meget giver du i grafik? Hvor mange MCA? 3. Nå. Du skal vente den anden vej så. 3. Okay. Ja. Hvad så med lyd? Der er meget lyd. Hvad med sex appeal? Mario er en frejer, og det vil han altid være i min bog. Så den får et stort steamy 6 herfra. Jeg prøver at fokusere på noget andet, men det kan jeg ikke. Det kan du ikke nok være for det. Vi skal lige have overall også. Overall, hvor mange bryster giver du? Ja, den 3 bryster. Det bruger Emil. Den får 3 bryster. 3 bryster. Hvad så med det her bryst? Han har kun et bryst. Nå, okay.